Ja, så nu er jeg inde på Apple-tilbud i Apple Dashboard, og for at vise noget af det, der er vigtigt, det er, at når du går ind her under siderne, der kan du se en bestemt sådan struktur. Over hvad der er for nogle sider, men det er faktisk ikke det, du skal. Altså hvis du skal ind og styre menuen, så skal du ind under design og navigation, fordi det er der menuerne er henne. Så og der kan du også tilføje eksterne links. Men hvis du skal her, kan du se header-menuen, det er den der er heroppe. Og så den her footer-menu skal du ikke bruge, men den der hedder sidebar-menuen, det er den der kommer frem herude. Og der tænker jeg, at det kan bare være nogle links, der er til de vigtigste sider af dem der her. De her kan jo blive sådan nogle fold ud nogle. Ja, så for at vise det. Hvis du nu vil lave en side, man kan sige om en, laver vi lige om en MacBook Air for eksempel. Skriver lige en stort MacBook Air, du kan se sådan kommer her, der er den søgevenlige adresse til at søge ud. Jeg har tilføjet den til en navigation, og i det her tilfælde vil jeg nok gerne tilføje den til header. Eller det vil jeg faktisk ikke, fordi den skal ind under, så det går vi ind og laver bagefter. Og så er der det her. Ja, sådan der for eksempel, ikke? Så laver vi lige det der også. Sådan. Og så siger jeg sådan, det er bare kan. Og så kan jeg gå ind i navigationen, der hvor menuen rent faktisk er. Og ind under her, header. Så vælger jeg at tilføje et link. Og det skal være til den side, der er i forvejen, så kan jeg finde den her MacBook Air. Og så gemmer jeg det. Så kommer den frem her, og så når jeg har lavet det, så kan jeg rykke den derind. Og så kommer den frem under MacBook, så hvis jeg går herover, så får jeg MacBook Air som mulighed, jeg kan vælge også. Jeg prøver lige at vise det en gang til, med, hvis nu vi skal lave en med iPhone 5 for eksempel. Eller det er der ikke noget, der var. Hvis jeg skal lave en ny. iPhone 4S. Altså i princippet kan man jo godt bare tilføje den. Det er nu, når jeg tænker over det. Man kan jo godt tilføje den til headeren, og så rykke den rundt bagefter. Der. Og så kommer den selvfølgelig frem her, så kan jeg rykke den op derunder, ikke? Så lægger den under der. Og hvis vi så også gerne vil have et link, for eksempel, der er nok et par stykker, der gør, når jeg leder efter iPhone 4S, så kan man jo lave det til
der. Ude i nord var der et link i sidebaren. Du kan se, hvordan den ser ud nu. Der er det pt. Under iPhone ligger den her, der ligger ikke noget herude. Men hvis jeg så opretter det her link, så kommer der en knap frem herude også. Der kan du se den her, hvor man kan klikke sig direkte til den side. Det er bare i stedet for, hvis det er nogle åbenlyse tilbud, i stedet for at gå herinde og her, så bare vælge det herude. Og ja, så kan vi tale om det der med YouTube-videoer og sådan noget. Ja, det kan jeg lave en anden video om.